Hej så alle sammen, der er Hamon her, og i dag så vil jeg gerne komme med en lille detaljeret, mere eller mindre, detaljeret videoblog, hvor jeg fortæller omkring, hvad de her tre forskellige, tre forskellige fag, de egentlig går ud på. Og jeg havde forklaret jer, hvad det handler om, før i en tidligere video, men nu vil jeg ligesom prøve at komme i detaljer i, hvad det handler om, som hvad man får som softwareingeniør på tredje semester på Aalborg Universitet. Så ja, i hvert fald lige nu så er det, vi har noget omkring at bygge en software, eller opbygge en form for system, som andre kan bruge. Og det er så det, vi skal bruge den her bog til, Object Oriented Analysis and Design, hvor man skal lære omkring, hvordan man kan opbygge et system. Ikke bare et software, men et system helt generelt, hvor der bliver forklaret omkring nogle forskellige, overordnede ting, altså nogle forskellige overordnede begreber og ting, man skal lære. Og det fede ved den her bog, det er faktisk, at man kan gå ind på den første side og så se, hvad det hele den her kapitel den handler om. For eksempel her står der, hvad purposen er, concepts, principles og results, altså på dansk formål, koncepter, principper og resultat. Så får man sådan meget ordnet at vide, hvad det ligesom handler om. For eksempel her handler det om metoder, så skal vi ligesom gå igennem, hvad for nogle former for metoder er der i forhold til at lave det her system. Så skal vi ligesom lære om noget omkring problemområdet jeg kan ikke lige huske, hvad det andet hedder, domæne på dansk. Men i hvert fald, det hedder Problem Domain and Application Domain. Anvendelsesområde, det er det, det hedder på dansk. Men Application Domain og Problem Domain, det er det, det hedder på engelsk. Og igen, der var en dansk udgave af den her, men jeg foretrækker at have den engelske, fordi det netop er lidt mere internationalt. Men igen, faktisk så er det, at hele den her koncept her, det er kun et lille, hvad skal man kalde det, en lille værktøj til at kunne lave et system. Det her, det er kun en måde, hvordan man kan lave et system på, og det er det, vi lærer lige nu. Selvfølgelig, så hvis man prøver at søge efter på Google efter nogle flere måder, hvorpå man kan lave et software-system på, så er det om at se, hvad for nogle man synes, der er bedst. Igen, det her, det er kun en, vi har lært, og igen, det bestemmer man selv, om man synes, den er god eller ej. Jeg synes, det er fint nok, altså, nu har vi lært det, og sådan er det jo bare. Men i hvert fald meget grundlæggende, så er det, vi kommer ind omkring de forskellige begreber inden for det her. Jeg må lige prøve at komme ind her, sådan der. Vi er nødt til at lære omkring, hvad problemområdet det er, altså problemdomænet, hvad det er. Og så lærer vi omkring klasser, og hvordan vi finder klasser, og hvordan vi bygger et klassediagram, og hvordan vi laver de forskellige systemer, og hvordan vi vælger systemet og sådan noget her. Og så er det, at vi prøver at lave nogle diagrammer omkring, hvordan systemet bliver opbygget. Og så lærer vi noget omkring struktur og behavior, hændelser. Hændelser tror jeg det er. Mønstre og sådan noget der. Så vi lærer os omkring forskellige mønstre, man kan bruge. Eller hvad skal man kalde det? Ikke ja, men det hedder mønstre i bogen, men man skal måske forklare det på en anden måde. Det hedder en form for generaliseret model til, hvordan man kan lave et software-system, for eksempel. Og så lærer vi noget omkring applikationsdomænet, altså anvendelsesområdet. Og så noget omkring brug, funktioner, interface, kriterier og så videre. Altså, vi lærer en hel masse forskellige ting. Men det, der er vigtigt at vide noget omkring, det er omkring, hvordan systemet det bliver udviklet, hvordan man ser det. Altså, for eksempel har vi brugerne her, som ser ned på interfacet, altså brugergrænsefladen, ser ned på funktionerne og modellen. Så modellen, det er også en del af systemet. Så det grundlæggende kode og system, der er hele selve sådan skelettet i det, det er netop modellen, hvor funktionerne, det er en form for oversætter for modellen, hvor så interfacet er en form for oversættelse af funktionen. Hvor så at brugerne, de prøver ligesom at se på interfacet, som så kommunikerer med funktionen og modellen. Og så er det, som kommer ud i et andet system igen. Og ja, det vi lærer, det er også at bruge forskellige mønstre. Og igen, det er sådan forskelligt, hvad for nogle mønstre der er. Altså, men jeg kan lige prøve at vise jer, det her det er et rich picture, som beskriver, hvordan systemet den er lige nu.
for det der, eller hvordan det er med vores system. Og hvis jeg kan slå op på en bestemt side, så kan jeg måske vise jer noget andet. For eksempel det her. Det viser nogle aktorer eller nogle personer. Det kan også godt være almindelige systemer, som også er de her personer, som styrer nogle forskellige ting. Og det er så det, vi skal prøve at tegne op her. Og så er det, vi prøver ligesom at tegne forskellige diagrammer op. Stage charts, som det hedder på engelsk, som fortæller omkring, hvad for nogle typer stage chart, typer man, systemer man skal bruge, hvad for nogle typer mønstre man skal bruge for at kunne ligesom repræsentere systemet. I hvert fald, og det er sådan, når man ligesom princippet lærer her meget grundlæggende. Selvfølgelig så bestemmer man selv, om man vil gå efter det her, men eller ej, men ja, sådan er det. Ja. Og så kommer det næste, som er, det hedder designing af interaktive systemer. Hvor at den her bog, eller den her Object Oriented Analysis and Design, de fokuserer på selve softwaren, mens den her fokuserer mere på interfacet. Hvordan? Men den fokuserer også på, hvordan systemet den fungerer i forhold til, hvordan interfacet skal bygges op. Den går ikke ind omkring, hvordan funktionerne fungerer, eller hvordan modellen den ser ud, men det går ind omkring, hvordan grundlæggende skelettet for selve systemet, eller princippet for systemet, den skal se ud. Og det er det, vi lærer her faktisk. Og så er der en hel masse, det er helt sygt, hvor meget der er. Der findes rigtig mange værktøjer til at lære det her, og på sin vis er det også mega fedt, fordi at så lærer vi forskellige teknikker og forskellige måder, hvorpå man kan lære det her. Lad mig lige trykke en pause, så kommer jeg. Sådan der, så kan man bedre se det. Man kan se her, at der er forskellige essentielle ting, man skal lære, og der findes rigtig mange forskellige former for evaluering og design, og hvordan man ligesom prøver at evaluere det, man har lært ved hjælp af for eksempel paper prototypes, hvor at vi laver en fysisk papirudgave af vores system, hvor vi så skal vise det til en eller anden form for informant, som det hedder pænt, hvor vi viser til forskellige personer, hvor de så skal give et feedback til os, hvor vi så ligesom skal lære det feedback, hvor vi så bruger det på vores system, som vi så udvikler mere på det. For eksempel PACT, det handler omkring, hvordan mennesket, aktiviteterne, konteksten, altså hvordan området, altså miljøet, hvordan det har, og teknologien, hvordan de har ligesom indflydelse på vores system, eller vores system, hvad for nogen har de indflydelse på de her ting. Og for eksempel usability, det er også en meget, meget vigtig ting, fordi at nutidige programmører, de laver systemer eller software, hvor at de slet ikke har noget usability, altså de er ikke særlig brugervenlige, så derfor skal vi bruge nogle forskellige værktøjer til at lære, hvordan vi hjælper folk til at forstå forskellige koncepter noget bedre. Og så er der noget omkring, hvordan vi laver analyser af tasks. Og så er det er alle de her ting, vi har lært nu her. Det er bare kun en lille bitte del af, hvordan vi repræsenterer, eller hvordan vi... det er kun en lille del af en stor sæt af værktøjer, hvordan vi kan udvikle et system. Lad mig prøve at give et eksempel, hvis jeg kan. Og man kan se, hvor mange af de her papirer, jeg har, fordi at... især den her, der skal vi op til eksamen uden at bruge bogen. Så derfor så har jeg lavet de her lapper her, for ligesom at komme i tanke om, hvad for nogle ting, vi skal huske på. Og der er nogle forskellige ting, vi skal huske på. Derfor så har jeg lagt det her labels på. Og der er selvfølgelig exercises og alt sådan noget her. Og igen, det her, det er en meget fin grundbog til, hvordan man kan lære noget omkring design og interaktiv design og alt sådan noget. For eksempel her, så kan vi se, hvordan en proces inden for at optage et tv-program, hvordan den fungerer. Her kan man gå for nogle forskellige ting, for eksempel her kan man putte en videotape ind, man kan programmere det for tv-kanalen osv. Og det er sådan der, hvor det fungerer. HTA, det er så Hierarchical Task Analysis, hvordan den foregår. Og for eksempel her, så kan man se noget omkring illustrating UAN, the use action notation, og så det er så
grundlæggende, hvordan systemet den bliver opbygget, hvordan vil vi gerne have, at systemet bliver opbygget. Og igen, så findes der nogle forskellige koncepter til, hvordan vi kan, hvordan vi kan opbygge det her. Og så er der nogle noget omkring, hvad de forskellige farver, det betyder. Og det her, det er også meget IT-agtigt, altså kommunikation IT, hvis I kender til det fra HTX-A, det er også meget det her, hvor man kommer til at lære noget omkring, hvordan brugeren han eller hun reagerer på de forskellige ting. Og det er sådan set det. Altså, hvis I har nogle spørgsmål, så stil dem endelig ned i kommentarsektionen. Så skal jeg prøve at hjælpe på det. Og så kommer den sidste, som er introduktion til algoritmer, third edition. den her, det er igen, hvad det siges på overskriften, introduktion til algoritmer. Lærer forskellige algoritmer til, hvordan vi kan løse forskellige problemer. For eksempel er der en decideret sektion, som handler omkring, hvordan vi bruger divide and conquer, og divide and conquer, det er en måde, hvorpå man kan dele problemet op i flere dele. Altså hvis vi har et grundproblem her, og så er det, at den bliver delt op i flere små problemer. Og hvis vi løser alle de små problemer, så løser vi også hovedproblemet. Bare sådan meget generelt nu, ikke? Men altså, det er sådan nogle ting, vi har lært, hedder det. Og en meget vigtig ting, det er også, at vi skal lære omkring, hvordan funktioner de vokser, hvor hurtig den her funktion den er. Det er også det, vi kommer til at lære, eller vi har lært, hedder det. Og så kan man se her, sorteringsalgoritmer. Hvordan man sorterer de forskellige ting her. Nu går jeg lige hurtigt igennem det her. I kan altid pause videoen, hvis I gerne vil se noget omkring det, og så kan I ligesom søge det på Google efter det. Her er kommet noget omkring datastruktur, hvordan de fungerer, fordi at der er forskel på, hvordan en array fungerer, og linked list de fungerer, og træer, og hvordan de fungerer, og hvordan noget forskellige andre ting fungerer, f.eks. hash tables her. Hvad fordelen og ulemper ved dem er. Og det er sådan noget, vi har lært lige nu, og vi lærer også forskellige algoritmer til at kunne gøre sådan nogle ting her. For eksempel så er der også noget omkring grafteori og hvordan vi bruger dem, og man kan se her, at vi lærer omkring dynamisk programmering, greedy algorithms, og unanalyzed analysis. Igen, vi har ikke læst hele bogen, det er bare sådan meget hurtigt grundlæggende ting, hvordan vi går igennem det her. Og vi har lært ekstremt mange algoritmer, som jeg sagde før, så til at løse forskellige problemer, for eksempel så har vi et netværk af for eksempel computere, som hvor vi så gerne vil finde den hurtigste vej fra den her computer til den der computer helt derovre, og så er det vi mellem forskellige andre computere, men der er ikke en direkte link mellem de her to, for eksempel, men der er 20 forskellige links til, hvordan det kan komme over til en anden computer her fra den her, så det er sådan noget, vi lærer, hvordan vi kan lave en algoritme til det. Eller der er faktisk blevet lavet algoritmer til det. Men vi lærer omkring, hvordan de fungerer. Så ja. En meget speciel ting, vi har brugt til for eksempel, det er en krydskalds. Der er rigtig mange algoritmer. Og det er bare med at finde dem. For eksempel, altså, hvis man prøver at google dem, så er det en rigtig god idé. Altså hvis man prøver at google for eksempel, greedy algorithms og dynamic programming algorithms og graph algorithms, altså graf algoritmer og forskellige algoritmer, der er tree algorithms, det kan man også prøve at kigge på, hvis man bare prøver at google det, så kan man i hvert fald prøve på at se, hvordan det fungerer, og så lære noget omkring det, hvis gerne vil lære noget omkring programmering. Og man kan se, hvor tyk den bog er. Den er også ekstremt tyk, og vi har heller ikke gået igennem hele bogen, men vi er faktisk færdige med den her forelæsning her. Vi har været med til alle forelæsningerne i den her, og vi har også været med til alle forelæsninger for det der. Så nu mangler vi bare forelæsning for den her. Den er den sidste, og det er også meget snart, så faktisk så har vi hele december måned fri for forelæsning, og det er jo mega fedt, så kan vi bruge tiden på at lave vores projekt. Og apropos projekt, så har jeg måske ikke fortalt jer omkring meget detaljeret, hvad vores projekt handler om. Det kan jeg lige prøve at forklare. Vores projekt, det handler omkring, at vi skal lave et system, som kan
have et bibliotek af forskellige tv-serier, hvor, vi så, hvor brugeren, altså personen her, kan abonnere til de forskellige serier, uden at ligesom, de stadig er på nettet, men at selve systemet her, den hjælper brugeren med at finde ud af, hvad for nogle forskellige serier, der kommer på hvilke tidspunkter. Så at for eksempel, så hvis brugeren gerne vil se episoder af en eller anden serie, så kommer der en sms med det, eller at der kommer via e-mail, for eksempel omkring, hey, der kommer den her serie her, klokken det her, på den her kanal. Det kan man så bestemme, det har vi så ikke helt, og vi, for vores system, der er det så ikke nogen kanaler, men ja, det er sådan, det fungerer. Og lige nu, så har vi faktisk lavet, i hvert fald selve, hvad det hedder, systemet i det, altså vi har lavet grundstrukturen af, i det, så nu ved vi, hvordan sådan nogenlunde skal se ud. Så nu mangler vi ligesom at programmere det i GUI, altså Graphical User Interface. Så ja, det er det, vi mangler. Og ja, vi har faktisk haft det mega fedt. Altså vi er den mindste gruppe ud af... Det plejer altid at være sådan 7-8 stykker i grupper, eller 6. Men vi er 5 i vores gruppe, og det er ikke særlig godt. Så er der mindre tid til at lave det. Og der er en af dem, som ikke kommer særlig tit, eller faktisk 2 af dem, der ikke kommer særlig tit, men den ene der, han kommer næsten slet ikke, mens den anden, han har haft ondt i ryggen, og sådan noget der, så det er ikke særlig godt. Så det er det, vi prøver ligesom at gøre på. Lige nu er vi faktisk sådan 3 aktive, som ligesom laver det her, men selvfølgelig så har de 2 andre prøvet at hjælpe med at lave det her program her, eller det her rapport her, men det har været meget svært, når vi kun er sådan 3 aktive, og vi ikke ved, hvordan vi skal bygge det system op, altså fordi at vi skal, ligesom skal være alle sammen samlet, så vi kan snakke omkring, hvad for nogle ting vi skal bygge over det her. Så ja, så det har været lidt besværligt med hensyn til gruppen, men ellers har det været mega fint, altså det har været fint nok at lære sådan nogle ting her. Så ja, jeg håber ikke, at det her det blev alt for langt, altså hvis det var, så kan jeg altid prøve ligesom at hoppe rundt i det, hvis det vil det. Men jeg håber i hvert fald, at I har fået en større overblik i, hvordan det er med at gøre de her forskellige ting med de her forskellige fag her. Ellers så kan I lægge en kommentar ned i kommentarsektionen. Ellers så siger jeg tak for det, I så med, og vi ses det næste gang. Peace!